alle sammen, velkommen tilbage. Jeg hedder Jakob. Jeg hedder Silas. Og vi spiller guitar, som I kan se. Vi prøver at finde hackerne. Nogle hackere, og vi prøver at lave en ny serie, der hedder Hackerne. Det bliver sådan, så vi laver sådan en hver uge, tror jeg, det vil blive. Sådan, men det er Silas, der spiller nu. Ja, jeg har nørdet hackervideoer. Jeg ved ikke helt om ham i level 121 og bare steget i level 1 højere level. Den største på! Ja! Ham har vi haft krig med i lang tid. Så ja, han er lidt irriterende. Den største på! Ja. Ham har vi haft krig. Så vil vi bare prøve at finde nogle hacker i dag, fordi jeg, som I kan se, har han kun 47.000. Men bare så I ved det, jeg har fået bedre, hvis det er efter det der var sket sidste video. Nå, ja, jeg er oppe på stuet foden, men ja. Det skulle være 4 timer i akut afdelingen. Ja, men det taler vi ikke om. Der skete ikke noget. Lad os bare se det. Men ja, nu er vi tilbage med GTA, som hedder ham der et Final Decay. Og ja. Og jeg tog lige deres cola. Ja, så havde min næste givet mig, han har glemt at give mig en næste gave, og så har jeg glemt, hvad det var, så gik jeg bare med ham ned i noget som menu, som ligesom er super bedst, og så købte jeg sådan en 20 tur. Så det er en gammel cola menu. Er der en menu? Ja, men jeg satte på gang, det var altså sådan netto. Man kan få sådan noget sejt, når jeg ser op på Facebook, sådan en sløjt til, man kan lave en cola til. De lavede det, og jeg kan komme ud. Ja, jeg skal lige se nu. Jeg tror bare, vi prøver at joine en anden server. Så ses vi, når vi er der. Ja. Så er vi tilbage. Og der er en, der hedder Cops. Robocop. Seriøst? Ja, Cops Black. Okay. Ja. Han lavede godt cosplay. Undskyld, den der bliver blevet, det er mit ord. Den bliver pillet ud. Men er der nogle hacker, så jeg er ikke god til sådan noget hacker noget. Nej, det ligner ikke nogen hacker. Den er løs. Nå, okay. Men hvis der ikke er nogen hacker, Nej, så... nej, vi kan godt blive lidt af